Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som bliver et, Sunkisses tag. Så vi vil bare komme i gang. Hvornår gik du på sommerferie fra skolen? Det gør vi til juli. Starten af juli, tror jeg. Ja. Strande eller pools? Pools. Helt klart. Ja. Skal du på nogen form for ferie? Altså, jeg skal til Flensborg. Jeg skal til Sverige, Tyskland, Sverige, et eller andet i sommerhus. Og så skal jeg måske et andet sommerhus, og så skal jeg... jeg ved ikke, om jeg skal andet endnu, faktisk. Min drømmeferie, Bora Bora, eller Filippinerne, eller Maldiverne, eller sådan noget. Bare et eller andet sted, hvor der er varmt. Ja. Ristede skumfiduser eller is. Hvad var dit sjoveste sommerminde? Der er mange. Ja, der er virkelig mange. Er du brun eller solskoldet? Begge dele. Brun. Hvordan ser dit hår ud om sommeren? Nede, hestehale, ombre, dip dye osv. Så jeg har det for det meste oppe, fordi det er så varmt, så magter jeg ikke at have det nede. Jeg har det mest oppe eller nede. Det er forskelligt. Yndlings sommernejlak. Altså, jeg kan meget godt lide den her. Den er sådan koralfarvet, den synes jeg er flot. Og jeg kan meget godt lide sådan naturlig lyserød om sommeren. Hvad vil du helst? Bruge sommeren ved poolen, stranden eller indenfor og glo Netflix? Så hvad helst bruge? Ja, udenfor. Solbriller eller hatte? Solbriller. Hvad er din sommersang? Jeg har ikke nogen. Tror jeg heller ikke. Har du en sommer bucket list? Hvis ja, del nogle af tingene derpå. Hvad er det? Det er sådan en ting, du gerne vil gøre i sommeren. Mål for sommeren, du gerne vil lave. Nå. Det tror jeg ikke, jeg har. Sådan. Ikke sådan. Bare være ude meget i solen og bade og Ja. mig og sådan noget. Bikinis, tankinis eller one pieces? Bikinis. Bikini. Ja. Sommer must have makeup produkt. Puder eller mascara? Jeg vil også sige mascara eller mine øjenbryn. Yndlingsting ved sommeren. At det er varmt. Og Man kan få farve. ja, og bare det er varmt, altså. Og det regner og sådan noget. Så det var egentlig alt for den. For den her video. Vi håber, I kunne lide den, og så ses vi i vores næste video. Hej.